Fuck, hvor simpelthen jeg var dundet. Spurgt jo! Kunne du tænke dig at lave introen? Nej. Du får lov til at lave introen. Okay. Hej. Velkommen til Krause FIFA. Er det den rigtige kanal? Hej og velkommen til Krause FIFA. Jeg hedder Helena, og den her video i dag handler om mig. Det er derfor, I alle sammen ser den. Det ved jeg godt. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Min tær kan ikke fysisk sådan krømpe mere sammen, end de gør lige nu. Jesus fucking Christ. Ja, shut the fuck up. Fuck you. Anyways, velkommen til, boys. Men ja, Helena. Ja. Velkommen til. Vi skal i dag lave et koncept, som ikke går ud på... Jo, det går faktisk også lidt ud på at udstille, hvor dum du er. Men du kan samtidig også vinde penge, hvis du ikke er så dum igen. Hvor dum jeg er. Præcis. Fordi jeg, Helena, som vi kan se på skærmen her, så har jeg en del pakker, og jeg kommer til at åbne i alt 15 pakker. I de 15 pakker skal du basically gætte, om den spiller, der kommer frem, er højere eller lavere rated end den spiller, der kom frem ved pakken før. Giver det mening? Hvis du gætter rigtigt, så får du 100 kroner. Ja, der kan blive excitement. Yeah. Og sjovt, hvis du gætter forkert, så skal der ikke noget. Okay, så du kan virkelig bare vinde penge. Du kan sjovt nok vinde 1500 kroner, hvis du spiller korrekt. Men der er faktisk lidt lille bitte twist. Nej. Fordi, og du skal, det er bare godt for dig, fordi du kan også sige fuck it, og bare prøve at gætte direkte på, hvilken rating den spiller, vi pakker er. Og hvis du gætter rigtigt, så vinder du 500 kroner. Okay. Er det ikke vildt? Jo, det er ja. Og det vil sige, det er sådan som sagt, vi åbner 15 pakker i minimum 3 af dem. Der skal du gætte på rating. Okay? Du må selv vælge, hvilke af de tre pakker det er, men du skal gætte på rating i tre pakker. Giver det mening? Okay, ja. Vi åbner 15 pakker, du skal sige hej eller lower. Dog i minimum 3 af dem skal du gætte præcis, hvilken rating det bliver. Du må også gøre det flere gange, end de tre gange. Du skal bare minimum gøre det tre gange. Okay. Siger vi, at man måske har sådan en to til og fra? Nej. Nej, okay. Nej, ingenting. Det skal være lige på hånden. Jeg ved, du kan lide sådan. Så i... What? Anyways. Men apropos lige på hårdt, mine damer og herrer, så ja, så ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad den transition, det skulle føre hen. Udover at bringe mig til selvfølgelig dagens sponsor announcement, fordi mine damer og herrer, jeg er teamet op med PUBG Mobile. PUBG Mobile, det er nemlig et af verdens mest populære gratis Battle Royale spil til mobilen. Her kan du både spille solo, duo og squad game modes i Battle Royale, og de har også en masse andre fede game modes, som de tilbyder. Og der er desuden også helt op til 6 forskellige maps, som hver især har deres egne, kan man sige, fede, unikke features osv. I PUBG Mobile kan du også skaffe en masse fede skins til din karakter og til din våben, blandt andet fra Spider-Man No Way Home og min personlige favorit. Det er selvfølgelig Baby Shark. Men mine damer og herrer, det er altså ikke bare derfor, vi er her i dag. PUBG Mobile, de har nemlig bragt det fedeste collaboration of all time. Det er sammen med ingen ringer end The GOAT, ham selv, Lionel Messi. Han joiner nemlig en eksklusiv in-game collaboration med PUBG Mobile i forbindelse med VM i 2022. Og i den anledning, så har de altså også tilføjet en masse spændende Messi-relateret content, som f.eks. hans Golden Boots, som vildt får dig til at bevæge dig lige så smooth rundt, som Messi gør det på en fodboldbane. Og udover det, så kan du også skaffe både Messi skins, Messi våben og en masse andre fede ting. Og sidst men ikke mindst, så introducerer PUBG Mobile altså også deres helt nye Global Chicken Cup update. Her bliver der også introduceret en masse nye spændende fodboldrelaterede ting, som f.eks. fodboldbaner rundt på de forskellige maps, og min personlige favorit, fodboldbilen, hvor du literally bare kører rundt i en stor fodbold. Det ser fucking sjovt ud. Så ja, hvad venter du på? Tjek linket ud i nedbeskrivelsen, eller tjek linket ud i min pinned comment, og hop ind og download PUBG Mobile appen med det samme, og kom ind og spil med Messi, og prøv det nye Global Chicken Cup update. Men ja, anyways, lad os hoppe tilbage til videoen, og se om Helena kan vinde nogle skies. Så, det vi starter ud med at gøre, det jeg tror faktisk, hvis jeg lige gør sådan her en gang. Ja, jeg har så faktisk åbenbart lige det her. Jeg har faktisk nogle sådan rimelig gode player picks, men det er potentielt fucking vanvittigt, det vi får her. Nej, det var det ikke. Well, vi tager sgu en one besøg. Bliver upgraded? Hvis han gør, så tager jeg ham. Hvis ikke, så skulle jeg måske have taget Smith Rowe. Det er ligegyldigt, vi tager endnu en af de her år, der gik player picks. Og vi får... Det var kraftedme godt, jeg ikke lavede en video omkring det, fordi det var da godt nok tragisk. Og nu skal vi til det. Så vi har den her sjældne spiller på 82 Plus, den åbner vi, fordi det bliver sådan den første pakke, der sådan ligesom bestemmer, okay, hvor vi går herfra. Så du skal ikke sige noget nu, vi åbner bare pakken, og i den får vi, hvad der svarer til, en 83 rated. Ja. Så det du skal nu, yeah, Henninger, det er, du skal basically get i den her pakke her, hvis vi skal åbne nu,
bliver den spiller, der kommer frem højere eller lavere end 83. Hvis spilleren er det samme, okay, så vinder du heller ikke noget. Det skal være korrekt gættet. Okay. Og igen, som sagt, minimum 3 gange skal du gætte direkte på hvilken rating. Okay. Du må selv når du gør det. Okay, jeg siger så højere. Du siger højere. Det gør jeg. Lad os se. Ej, det var en skam, var der ikke nogen lys, der går frem nede i bunden. Det bliver en 81 rated. What a shame. Kønt. Du kan selv være en kønt. Nå, okay. Nej, og jeg vidste bare. Ja. Ej, hvor du dum. Det gør skat. Anyways, vi hopper videre. Højere eller lavere? Den er højere. Den er højere end 81+. Det har jeg nok også selv gået med, så det lyder til at være et okay shout. Og det er det. Garanteret, for du kan se lysene nede i bunden. Han er minimum 83. Vi får en Gerard Piqué. Han er lige præcis 83 rated. 100 kroner til Helena. Jeg kan mærke, at jeg lige spiste en hel pose nødder. Jeg kan skide dig endnu en pose nødder. De er jo ikke en pose. Tillysko, det er sådan en sæk. Undskyld, hvad snakker du om? Jeg snakker om ganske almindelige cashewnødder. Vi hopper til den næste pakke. Pakke nummer 3. Helena, igen. Er det højere eller lavere end 83? Og husk som sagt, minimum 3 gange skal du gætte direkte på rating. Det er meget vigtigt. Jeg gætter faktisk på, at den her pakke, den får rating 85. Okay. Det gør den. Spændende. Jeg kan lide det. Ja. Det er bold, og ja, det er også forkert. Nej, det var ikke meget forkert. Det var 3 fra. Ja, det er også rigtig meget forkert. Det var 3. Yes, 82 var det, Helena. Næste pack. Du skal være hurtig. Hvad siger du? Jeg siger, at den er højere. Jeg gav dig faktisk en mulighed, for du kunne bare have set på, om de der lys nede i bunden kom frem. Så vi hopper til nogle lidt... vi har lige et par nederen packs, der skal overstås. Lige 2 kuglepakker og en 7,5 pack. Jeg vil sige, det her det er ikke ligefrem de bedste packs. Men der altså, jeg vil blive overrasket, hvis du fik noget, der var så dårligt i dem her. Men... du kan give det skud. Hvad gætter du på? Det er højere. Du siger højere? Jeg siger højere. Højere end hvad jeg tror som sagt var 79. Ærligt, jeg kan faktisk ikke huske, at det var 78 eller sådan noget der. Men vi får se. Oh no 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 no. Nej. En 76 rated. Det var også træls. Hold nu kæft. Kan vi lige hurtigt tage et moment til at appreciate hans... Overskæg. Ja, jeg så det godt. Det er vildt fedt. Mission failed. Vi er en tredjedel igen pakkerne, du har kun gættet én korrekt. Og igen, jeg ved ikke, hvor meget du faktisk har forstået konceptet omkring guldspillere i FIFA. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Der er folk, der sidder derude nu og tænker, hvad man gætter på her er sygt obvious. Ej, hvor er det bare ikke færdigt her. Jeg ved jo ikke sådan noget. Du må også gætte direkte på rating. Så gætter jeg på 78. Jeg kan faktisk lige tankegangen. Okay, lad os se, hvad der sker. Det er non-rare. Der er gode chance for det. No way. Fuck off. Der er legit no fucking way. Fuck, hvor det var godt der. Og det værste er det bare, ender så er det bare karma, for jeg sad og tog pæs holdt her. Ej, det er faktisk sådan oprigtigt fucked. No. Det er sådan oprigtigt fucked. Det er penge. Det kan jeg bruge på mange ting. Hvad siger du mig? Nej. Nej, okay. Det var en sjov ting at foreslå. Fuck dig. Men vi er jo nede på 9 packs tilbage. Vi har de her 9 packs, der skal åbnes her. Og lad os bare lige gå ud med den her. Så Helena igen. Take it away. Du er tydeligvis fucking prediction master derovre. Den er højere. Det er nok et godt bud. Ja. Lad os se, om du får ret. Der er ikke nogen lys frem dog. Nej, okay. Så oh god. Well, nå, men 75. Rating var det, og husk som sagt, det er den spiller, der kommer frem, der tæller. Det vil sige, hvis der havde ligget en herinde, der var sådan 80 rated, så er det bare, jeg bliver stadigvæk. Det har jeg slet ikke tænkt over, men okay. Nej, okay, godt. Det er bare det til folk, der ser med derude. Jeg ved sådan et, men Craft, der ligger altså faktisk en dernede, som er sådan. Hold du kæft, Silas. Højere eller lavere end 75? Hvad siger vi? Hvad går vi med i den her? Det er højere. Det er et ualmindeligt godt gæt. Det kunne være sjovt, hvis der var en 75 rated, though. Okay, du er safe. David Nettis, 79 rated. Det er så 700. 100, ja det er det. 79 rated, højere eller lavere i den næste. Hvad siger vi til det? Jeg åbner den for at putte pres på dig. Du skal sige noget nu. Lige nu. Jeg tror, den er lavere. Lige nu, okay. Højere lavere 79. Spændende er det. Den rammer lige præcis op på 79. Og jeg skal jo ikke sidde og lave som om, at jeg, det går mig ked af det. Jeg sad faktisk indvendigt bare sådan, please gå op. Så vi er nede på 6 pakker tilbage nu, Helena. Og jeg minder dig lige hurtigt om en ekstra god gang. At du skal minimum en gang endnu gætte direkte på
på ratingen. Så hvad siger vi her? Jeg vælger at gætte på, at det er 82. Det er 82, og du gætter direkte på 82? Jeg gætter på 82. Jeg kan ikke mærke det her. Der, ja tak, der kom lys frem. Thank fucking god. Det var så close, men det var officielt dit tredje gæt. Du har officielt noget af det minimum. Husk på, at du må gerne gøre det oftere end det endnu. Jeg gør det bare som et minimum, fordi jeg tænkte, det skulle også være lidt sjovt. Så, Helena, 83 rated højere eller lavere i den her stjernespiller Electrum. Hvad siger vi? Jeg tror, det er lavere. Du tror, det er lavere end 83? Og positionerne kommer ikke frem. Woo! Sådan jo allerede. Ja, sådan basic allerede. Confirmed. 81. Neto, det kan være. Yes. Helena, vi tager endnu en to sjældne guldspiller pakke. 81 rated, bare den sidste. Er det lavere, eller er det højere i den næste pakke? Eller du kan også give direkte på rating. 75. Oh! Det er ballsy, men det er forkert. Det er minimum 83 rated. En lille sjov kanalis. Det er sådan en guldspiller, vi har tre pakker tilbage. Så det skal lige være, det giver, at du laver en lille sidste run. Hvad gætter du på i den her pakke? Jeg tror, det er lavere. Du tror, det er lavere end 84? Okay, nej, lysene kommer frem. Please, nej, please, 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 nej, please, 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 please. Woo! Ja, tak. Ej, hvor dejligt. Ej. Bliver det højere, eller bliver det lavere i den her stjerne spiller? Guldpakke. Det bliver lavere. Det bliver lavere end 83. Nok også et rimelig sikkert shout. Det er en walkout. Det er en walkout. Vi tager det. Hvem får vi? Vi tager en Hugo Lloris, tror det bliver. Ja da, det gør det da. Vi tager en walkout lige til at næsten slutte af på. Og med det, Helena, 87 rated pakket vi før. Er det højere? Er det lavere? Eller vil du slutte af med at gætte direkte på rating? Du er på 900 kroner. Hvis du gætter som minimum korrekt på rating her, eller altså så på højt og lavere, så rammer du en toothbrush. Det er også, det kan også noget. Hvad siger vi til det? Jeg tænker, jeg gætter lavere. Du gætter lavere end 87, og jeg vil sige, det er et rigtig godt gæt. Ja. Jeg vil blive overrasket, hvis det her det var over 87. Altså, det kommer det ikke til at være. Tillykke med 1000 kroner. Woo! Yeah, tak. 1000 kroner. Hvad? Bare for det fucking gjort. 1000 kroner er hermed sendt på MobilePay, og jeg vil vise det, men så skal jeg afsløre dit nummer. Men de kan også bare lige se den her notifikation, jeg har fået på min telefon. Yay! Men ja, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Jeg håber også, at vi fik svaret på spørgsmålet i dag om, hvor langt vil Kraus gå, og hvor langt går grænsen. Well, den går tydeligvis her i hvert fald. At jeg skal bruge 1000 kroner på det her, det har jeg aldrig min vildeste fantasi regnet med. But here we are. Så mine damer og herrer, det var det for den her video her. Er der ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi alle I så med alle sammen. Hvis du nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses!